Danmarks fedeste Lamborghini. Det er jo altså den her pinke farve. Og bilen, den er altså færdig. Jeg er målløs. Velkommen til BF Lifestyle og serien, hvor vi laver Danmarks fedeste Lamborghini. Eller hvor vi i hvert fald prøver på at lave Danmarks fedeste. Vi skal i gang med at foliere bilen i dag, og jeg ved, der er rigtig mange af jer, som er mega spændt på at se, hvilken farve som Lamborghinien bliver. Og I så det jo rent faktisk i slutningen af sidste video, og det var altså ikke meningen, det skulle være med, fordi min editor, han kom til at tage det med. Det er jo altså den her pinke farve, som I så i sidste video, som bilen skal være, og det passer overhovedet ikke, for det er selvfølgelig ikke pink, vi skal have Lamborghinien i. Philip, han sidder med den rigtige folie, og I får det at se om 3, 2... Ej, ved du, I får det bare at se nu. Prøv lige at tjekke den der. Det er selvfølgelig den her, hvad hedder den farven? Radioaktiv grøn. Radioaktiv? Ja. Hedder den det? Gloss Radioactive Green, hvis vi skal være helt præcis. Okay, griner navnet alligevel. En funky grøn i hvert fald. Det er nok første og sidste gang, I får det her at vide på kanalen, hvad den her farve hedder, fordi det kan jeg ikke finde ud at sige. Men det er altså den her sindssyge fede, jeg kalder den bare metallic grøn. Ja, det kan være. Må jeg godt det? Ja, det er fint. Ja. Det er fint. Den her sindssyge grønne metallic farve, som altså skal på Aventadoren. Jeg vil jo elske den farve her, Philip. Første gang jeg var herovre, hvor vi skulle foliere Audien, og jeg har ikke kunne få den ud af hovedet lige sådan. Så jeg tænkte, Aventadoren, den skal selvfølgelig have den her farve. Den skal også have en tur. Så Aventadoren, den bliver altså folieret i dag, og jeg glæder mig til at se den her farve her på. Så lad os bare komme i gang. Lad os få folieret Aventadoren. Let's go. Yeah. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again, yeah. State your name, Bibbin dope on flame. I just switched the lanes, damn, he did it again. I just flipped the pain, stripping and dipping in bass, slab on everything. Swimming, you sinking away, cause I got big racks coming. I put my low racks on it. I ain't skip past losses, I had to get back off it. See the fit lab on it until they whip my coffin. Money clip, I tossed it, I heard it's big bags on big bags on big bags coming. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Pump up the action. Bitch, I'm active. If he never heard of Ben Dope, he just napping. Jackson's off the rapping. Keep it on my body, bitch, I'm broke if you asking. Don't gotta sell him, Osialis, flawless. Broken whips as long as it is foreign. Heard you wanna cause the yam's enormous. What's an ass since she isn't gorgeous? Live my life, last name a Morgan Freeman. Trying to touch a forest. Do not know when knocking on the door is. Came in, I came in, I came in. Did it like the Porsches. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10 again. Okay, alright. Coming in, yeah. Flex, I just wanna win, yeah. LA BB, who we running with, yeah. 2-2-3-3, I'm on 10, yeah. If you let me put it in. If you let me put it.
Som I nok så før, så kunne man altså se nogle klip, hvor Philip her altså virkelig sad og virkelig tænkte over nogle ting herude med forkofangeren. Og hvorfor var det, Philip? Grunden til, at man lige skal analysere sådan en kofang engang, det er fordi, der er ligesom nogle grænser på, hvad fuglen den kan. Den kan kun trække sig en vis procentdel. Og når man har med sådan en kofang at gøre her, som har sådan cirka 800 kanter, ja. Så bliver man nødt til at finde nogle steder, hvor vi kan sige, okay, her bliver nødt til at lægge en samling, fordi vi laver det i flere stykker folie. Og det vi så kom frem til, det var, at vi lavede en samling her på den kant der. Fordi det er egentlig den eneste, ja, jeg ved ikke om I kan se det, men der ligger en der. Ja, der ligger en langs den fals her. Ja. Fordi når vi laver på den måde, så slipper vi for, at der kommer nogen synlige samlinger på hele den her. Det var den der havde folieret den tidligere, har valgt at lave en samling her. Ja. Og for ligesom, at der ikke er sådan en stor samling hele vejen over den her gælde her, så valgte vi at lave det her i stedet for, fordi så er der kun én synlig samling. Ja. Og så er resten nemlig lavet i et stykke hele vejen ned. Ja. Og det bliver man ligesom nødt til, når man har med sådan nogle biler her at gøre. Som er så kantet og sådan noget, fordi man kan mange ting med folie, men at presse, altså at varme folien ind i sådan et stort hak her, det kan ikke lade sig gøre. Nej. Altså det er ikke fysisk muligt. Men den har jo også bare, altså virkelig nogen. Ja, den har nogle grove, nogle grove kanter. Ja. Men det lykkedes ret godt. Det må man sige. Altså er der som sagt også et stykke på indersiden her. Er der derinde? Ja, der sidder et her. Ja, okay. Så er der et stykke her og et her. Ja. Og så resten lavet i et stykke, for at der som sagt er så få samlinger som muligt, ja. Men stadig med et pænt resultat. Det er ikke noget, man ser det der. Nej. Altså, når først du kommer herop og står, så ser man det ikke. Nej, lige præcis. Og det, man bliver bare nødt til at gøre det, ja. Fordi at der er ikke rigtig så meget raffler. Men man skal også være sikker på at lave et resultat, der holder. Lige præcis. Man kunne måske godt varme det ind og få det til at sidde, men så sidder det måske kun en uge. Og så kan det være, det slipper. Ja, lige nøjagtigt. Så begynder man lige så stille at slippe de kanter der. Okay. Så er det bedre at gøre på den måde her. Helt sikkert. Fordi så har vi et godt resultat på lang sigt. Ja. Så hvis det var, at I sad og så de her klip her før, hvor man virkelig så Philip, han altså virkelig tænkt. Så var det altså, fordi han lige sad og planlagde, hvordan han lige skulle gribe den her opgave her. Den her opgave her an. Yes, lige præcis. Ja. Fordi hvis ikke man lige tænker over de ting, inden man bare kaster sig ud i det, så ender man med sådan noget med, hvor man laver sådan en kæmpe stor samling langs med her. Eller noget andet i den kaliber. Ja. Så det er bedre lige at bruge 5 minutter på lige at kigge på kofangeren og sige, okay, hvordan griber du lige bedst an? Var det kun 5 minutter? 5-10 minutter, det gør lige meget. Men ja. Opgaven er i hvert fald løst, og det ser pisse godt ud, og man ser altså ikke de her samlinger. Det er godt håndværk igen. Tak skal du have. Og du var til Europamesterskaber, kan det passe? Det er korrekt. Og en flot tredje plads. Yes. Det kræver sådan en der. Yes. Stort tillykke med det. Tak skal du have. Og igen, så synes jeg lige, kommentarfeltet lige skal gå ned og skrive stort tillykke til Philip, fordi en tredje plads i Europamesterskaberne, yes. Det er eddermame flot. Yes. Secrets. Can I be the one who wakes you up before you miss your ride? 'Cause I wanna be close to you, and I wanna show you something new. You gotta know, every day I got your back, yeah, you can count on me for that. So put your hand in mine, I will be there every day when you're sick.
Gonna try to keep the pace, but someday we will find that the world has changed, but we stay true to each other. I will always be there for you whenever you need my help. I'm taking my time to be your rock. I don't ever wanna be apart. You gotta know, every day I got your back, yeah, you can count on me for that. So put your hand in mine, I will be there every day. When you're sick of the climb, I will make sure it's okay. Imens vi står og er ved at foliere Aventadoren, så kommer der en, der hedder Jesper, som altså skal med på Squatball Rally. Og det vildeste er altså lige sket, fordi han gav mig nøglerne til hans Lamborghini. Han har givet mig nøglerne til en Lamborghini Urus, og så siger han til mig, Brian, her er nøglerne til min Urus. Tag en tur, der er fuld tank på. Vi ses. Så satte han til en anden bil og kørte igen. Så han er legit, han har lige givet mig nøglerne til hans Lamborghini Urus, og så har han bare kørt. Hvor tit sker det lige? Altså, Michael, hvad er chancen? Den er ikke ret stor. Den er slet ikke ret stor. Hvor er det sindssygt. Vi har lige fået nøglerne til en Lamborghini Urus. Vi kommer over i en Aventador og får en Urus. Det kan man godt lide med. Jeg elsker mit liv. Jeg elsker mit liv. Hvor er det sindssygt. Tjek lige det her. Hvor er det vanvittigt. Lamborghini Urus. Wow. What a car. Mit drømmeline-up er altså en Urus som familiebil. Og så en Aventador til. Hvad man kan man ikke sige? En Aventador til for sjov bil. Så en Urus til hverdagsbil, familiebil. Og så en Lamborghini Aventador som sommerbil. Yeah. Overvej lige en Urus med en autotrailer og Aventador. Nej, jeg kan ikke sige det der. Overvej lige en Urus, en autotrailer og en Aventador bagved. Det kunne være drømmelineuppet. Vi skal lige have et hurtigt soundcheck af den her Aventador. Urusen. Vi skal lige have et soundcheck af Urusen. Hold nu fast. Det kan man sgu ikke andet end blive glad for. Lamborghini, Lamborghini, Lamborghini. Jeg har aldrig sådan troet, jeg kom i nærheden af en Lamborghini. Vi er ved at foliere min Aventador, og vi kører i en Urus lige nu. What's not to like? Ej, hvor er det sindssygt. Tjek lige en kabine, der også er i den her Urus her. Fuldstændig vanvittig kabine. Nej. Someday, one day, og jeg ved godt, jeg siger det tit. Someday, one day, men... Ja. Man har lov at drømme. Prøv at se der. 3-4.000 omdrejninger. Ja. 3,5 og 4.000 omdrejninger. Hold nu fast. Haha, Lamborghini. Lamborghini. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige udover. Hold nu fast. Altså, jeg elsker bare Lamborghini, okay? Jeg elsker Lamborghini. Hurtig acceleration, Michael. Ja. Lamborghini Urus, let's go. Er du klar? Yes. Det er jo vanvittigt, jo. Det er fuldstændig vanvittigt, sådan noget her, jo. Det er jo vanvittigt, jo. Hold nu op, mand. Pass with flying colors now.
så kom Lamborghini-logoerne på, og bilen, den er altså færdig. I får den at se nu. I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back, tell me I'm garbage. I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. The foe in affection, I summon and dumb it. Cause bitch, I got problems on problems on problems on problems on problems on problems I solve them. I run through the money, the pressure be calling. Left on my blessings, I feel like I'm falling. The birdie is back. Birdie is back. Tell me I'm garbage, I'm going through something, that's why I ain't calling. Phone in progression, it's all that I wanted. A foe in affection, I summon and dub it. Why you be all in my line about nothing? Why won't you go get you a dollar or something? Don't hang with a nigga who lying for nothing. I see that we different, you riding, I dub him. I don't do discussions on bragging about hundreds. Don't go to your places, I know that they sunken. Don't call me your brother, I barely could trust you. I talk to a shorty, she bagging the bugging. And I'ma need all of my dollars on corporate, so hand me the money, I divvy the pie. I'ma give all of my people a portion to build them a fortune. I'm flipping the ride. I can't be mixing with iffy to bribe. And 40 on 50 is really the time. Why are you all on my phone like you want me? Like you wasn't pushing the kid to the side. I don't know if you bitches are thinking I'm blind. All of my dealers on Coupé, so hit me the all of my dealers on Coupé. All of my dealers on Coupé, so hit me the all of my dealers on Coupé. Billedet taler for sig selv. Altså, jeg ved slet ikke, hvad jeg skal sige. Jeg er målløs, og jeg er... Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Altså, det her... Det er så sindssygt. Sidste år, der sagde jeg, at min drøm var at køre squatball i en Aventador. I en Aventador. Det er så svært at sige det der. I år, der kommer det til at ske. En anden ting, jeg har sagt, det var, at jeg har altid gået og drømt om at få en Aventador. Den drøm, den er gået i opfyldelse. Da jeg fik en Aventador, der var min drøm at sætte mit personlige præg på en Aventador. Den drøm er også gået i opfyldelse. Og nu står vi altså med BF Lifestyles helt egen Lamborghini Aventador. Og jeg kan ikke andet sige, den bil her, den er så meget mig. Den bil her, den afspejler så meget min personlighed. Det der med, at man kan sætte sit personlige præg på en bil, det er så fedt. Og jeg ved, det er noget, alle bilelskere og bilentusiaster, de vil give mig ret i. En bil siger meget om, hvem du er. Og det her... Det er min ultimative drømmebil. Det projekt her er min ultimative drømme... Altså, mit ultimative drømmeprojekt. Altså, bare tjek bilen. Altså, det er så sindssygt, det her. Jeg vil sige tusind tak til alle jer, som ser med. Fordi det er jeres skyld, at det her det er muligt. Og jeg er så beæret over, at jeg er nået til et sted i mit liv, hvor at jeg kan få lov til at lave underholdning til jer. Og samtidig med få lov til at udleve min egen drømme. Det driver mig så sindssygt meget, og jeg håber, jeg kan blive ved med det her lige så længe, som jeg er på jorden. Der er ikke noget, jeg brænder mere for, end at lave det, jeg gør. Så tusind tak til jer. Derudover så vil jeg give et kæmpe shoutout til Philip fra Profolie. Anden plads til Danmarksmesterskaberne. Tredje plads til Europamesterskaberne. Det siger lidt om, hvor professionel Philip han altså er til at lave det arbejde her. Og Jeg er så imponeret over den mand. Altså, han kan sit kram. Så igen, kæmpe shoutout til dig, Philip. Kæmpe shoutout til Profolie. Hvis man har en bil, der skal folieres. Jeg kan kun anbefale Philip, fordi at hold kæft, hvor kan han bare hans shit. Og jeg er sikker på, at det ikke er sidste bil, vi altså vælger at få folieret over ved Philip. Altså, jeg er bare virkelig imponeret over hans arbejde. Lad os lige hurtigt gå bilen igennem. Underlæben, den har vi altså ikke på, og jeg må indrømme, at jeg går virkelig og overvejer, at vi ikke skal have underlæben på. Jeg kan virkelig godt lide den her helt standarde front, og hvis jeg beslutter mig for, at vi ikke skal have underlæben på, så tænker jeg, at midterstykket herinde, det får vi lavet i Forge Carbon. Sådan ser bilen egentlig kommer til at stå, som den gør nu. Men midterstykket hernede, det bliver altså Forge Carbon, så vi ligesom har en sammenhæng i hele bilen. Fordi lige nu, der mangler vi lidt, at den her, det der Forge Carbon, som er på bilen, det ligesom kommer med frem. Og det er jo det, underlæben har gjort før. En anden ting er, at vi bagpå har valgt at foliere helt op til. Før der var det her nemlig sådan mat sort, hvilket jeg egentlig altid har været lidt ked af ved bagkofangeren, fordi det har gjort, at der, ligesom om, at bagkofangeren den har virket mindre. Så jeg er super, super glad for, at vi rent faktisk har valgt at få farven på bilen med helt op nu. Så det giver bare, bagenden den ser større ud. At det ser bare voldhammerne
lækkert ud. Igen, jeg er så imponeret over Philips arbejde. Og jeg er så glad for farven. Jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Det er så sindssygt. Vi har også lige fået min managers Instagram på, Kims Instagram. Så hop lige ind og følg ham. Han kommer også til at poste en masse ting fra Squatball af, når vi altså skal afsted til det. Det eneste vi mangler på det her projekt her, for at jeg synes, at bilen står. Ja, at bilen står som helt færdig i min stil. Det er altså nye fælge. Jeg kunne rigtig godt tænke mig nogle nye fælge, men det når vi altså ikke inden. Det når vi altså ikke inden Squatball. Men når vi kommer hjem fra Squatball, så kan det være, at vi får nye fælge på. Og når vi har fået nye fælge på, så står den her bil her 100% som min ultimative drømmebil. Altså det står som mit drømmeprojekt. Hold jer tjek den. Hold nu fast. Vi har altså også fået alle vores sponsorer på bilen, som skal med under Squatball Rally. Og et lille shoutout til dem. Vi har Stark fra Holstebro. Vi har Skovsen, også fra Holstebro af. Vi har selvfølgelig Sisto Bauto Service, som altid har været en støtte her på kanalen. Og så har vi altså Rørbæk, som laver brolægger, clark og maskinarbejde. Det er de sponsorer, vi har fået med indtil videre under Squatball Rally. Og det kan være, at vi når at få nogen på inden. Squatball Rally er altså lige om hjørnet, og det her, det er rent faktisk den sidste video, inden at vi skal køre Squatball Rally. Og jeg glæder mig som et lille barn til den her tur her. Det bliver fuldstændig vanvittigt. Så ja, stay tuned for næste video, fordi det kommer til at stikke fuldstændig af. Jeg kan blive ved med at stå og kigge på den bil her, og vi har selvfølgelig fået nummer 19 igen, ligesom vi havde sidste år. Og det er altså fordi, det er Sians fødselsdagsdato, så det nummer, det har en helt speciel plads i mit hjerte, og derfor har jeg selvfølgelig valgt nummer 19 igen. Jeg er målløs, jeg aner ikke, hvad jeg skal sige. Det her, det er mit drømmeprojekt, det er min drømmebil, det er en drøm, der går i opfyldelse, at vi skal køre Squatball Rally i min drømmebil, i mit drømmeprojekt. Drømmene går i opfyldelse her på kanalen, takket være jer, og hold nu fast, hvor er det fedt. Hvis den her kanal her ikke beviser, at drømmen, de går i opfyldelse, så ved jeg snart ikke. Det her, det er et sandt bevis på, at hvis du jagter din drøm, så går den i opfyldelse. Så husk det derude. Jag dem 100%. Live your dreams, ikke? Det er det, man skal. Tusind tak, fordi I har set med, og stay tuned til næste video, fordi det bliver fuldstændig vanvittigt. Squatball, vi kommer. Det bliver det sygeste content i år. Og med de ord, så vil jeg slutte dagens video af det her projekt her, og så vil jeg bare sige, selvfølgelig vil jeg sige det her, fordi det er det, I skal. Live your fucking dreams. I'm not afraid of the dark.